Det der sker, det er jo, at Andreas han kommer, hvornår aftaler vi? Klokken 11? Kvart over 11. Kvart over 11, hvad er det nu? Halv 1. Tid er jo penge. Når man kommer for sent, så skal du også medfølge en eller anden form for straf. Så jeg tænker, Andreas, du skal have bind for øjnene, eller huen ned over øjnene. Så laver vi en lille quiz. Svarer du forkert, så giver vi den jo gas med læse. Styrken, den er i top i dag. Jeg sidder og sveder. Quizmasteren, det er jo mand bag kameraet. Vi ser lige, om læseren virker først. Du siger lige til, når du går i gang. For satan, den virker ganske fint, kan jeg se. Hvem fik USA frihedsprisen af? Frigiver Frankrig pris. Ja, det er verdens største ø. Australien. Det er Grønland! Det må være Grønland! Ej, det stinker af brændt krig. Australien eller Grønland? Hvor meget har du skruet den op på? For det er max, det der. Planet er tættest på solen. Jupiter, Venus, Mars og Merkur. Det er Utah. Jeg ved ikke mere nu. Er vi snart færdige? Verdens anden længste flod. Er det Amazonas, Mississippi eller Nilen? Det er Nil. Fuck! Hvor gør det ondt? Det er verdens største i verden. Sahara. Det var rigtigt, eller hvad? Så er vi fucking færdige. Er vi det? Ja. Nej, det er dejligt. Jeg vil ikke have mere hernede. Nej, det kan jeg ikke lige. Det gør ed og bank morgen lige nu. Nå, fedt mand. Det var et helvede det her. Skide godt.